Der var fire på en cykel på Jyllingevej. Viggo, Mohammed, Jørgen og Kai. Det var nat, og klokken slog 12. Da de blev stanset af en bondeknold. Det var den flinke politibetjent, som sagde: det kan I ikke være bekendt. Uden lys og lygter på, det må man ikke, kan I nok forstå.